Action. God dag igen, og velkommen til Monko TV. Jeg er John Olsen, og jeg har lige uploadet en godmorgen søndag video, ikke så lang tid. Og ja, klokken er kun den er 10:30, og det er en type tid siden, jeg er lige kommet op, så jeg er ikke sådan helt vågen endnu. Jeg har jo ligger hos Netflix og alt muligt. Men det var lige voldsomt nok at have to vinduer åbne her og lukke lige her. Også lige at få lidt mindre, når jeg går og snakker, min stemme er sådan rimelig høj. Ja. I går der kiggede jeg nogle af mine gamle videoer. Fra 2014. Jeg sagde altså 2004, men så mange år. Jeg har altså ikke været på YouTube over 10 år. Jeg startede jo på YouTube med en fejl, men det har jeg jo vist med det her compact-kamera. Ja, det har jeg lige lukket det ned. Men nu skal jeg lige pakke det ned, og nu kan jeg også lige pakke det op. Fordi jeg skal lige optage noget angående mine videoer nu. Ja, men det er det her compact kamera, hvad nu jeg siger det. Det her, det her købte jeg i 7. november 2013. Og 13. august, der trykker jeg simpelthen med en fejl på den røde knap her. Kameraet virker selvfølgelig stadig, men jeg trykkede her på den røde knap, det var video nummer 1 på lidt over et minut. Ja, det første halve år er faktisk optaget på det her. Det er ikke særlig godt kamera, og det er kun 720p, og det bliver sådan rødligt, og der er kun monolyd. Men det var sådan, det startede. Og jeg vil lige pakke det ned igen, fordi det har lige ligget åben her over en dag. Så det skal det ikke igen. Nu ligger det altså ned. Og det er da meget sjovt, at jeg stadig har det kamera her. Ja, det jeg prøver at forklare, det er mine videoer fra 13. august 2014. Og det første år af Monko TV til august 2015, det vil jeg godt lægge offentligt. Og også hele år 2015. Jeg får et brugt JVC videokamera omkring. Efter jul får jeg sådan et JVC. videokamera til 400 kroner, jeg køber på Blåvis, så det første halve år på Monko TV, det er simpelthen optaget på det her. Og så køber jeg det der JVC videokamera, som faktisk ikke er særlig godt. Det er ikke særlig godt, det ryster ikke sådan noget stabilisering på linsen. Og det er ikke særlig godt i lav lys, men det er vist bedre i lav lys end det andet her. Jeg havde, så men det er ikke særlig godt kamera, det kan jeg godt se, men det troede jeg altså, det var dengang. Jeg ved ikke, hvornår jeg købte det her. Jeg tror, jeg købte det her en gang i 2015, så det her kamera, jeg bruger nu, er faktisk også rimelig gammel. Jeg har optaget langt over 2.000 videoer på det her. Eller 3.000 videoer har jeg optaget. Det er det her Canon kamera. Det her er så købt til 800 kroner brugt. Ja, det er det her, jeg købte for 700 kroner, måske i år 2015. Jeg kan ikke huske det, hvor lang tid. Jeg har ikke nået så langt i videoen, og jeg kan heller ikke nå at se sådan alle videoer. Jeg ser sådan lige de første, måske 50-100, jeg har lavet. Og det, jeg sidder og lavede i går, men det er så er der heller ikke så super rart, fordi jeg havde det jo ikke så specielt godt dengang. Åh, det har jeg stadig ikke. Så der er ikke sådan sket særlig meget i mit liv faktisk på 4 år. Ja, jeg er ved at se de gamle, det er den første video her, hvor jeg starter, og så begynder jeg at lave 002, 003 og 002, og det er mange dele. Ja, selvom jeg siger, at det står Monko TV video nummer 1550 nu, så er der jo over 3600, fordi mange af mine videoer er i rigtig mange dele. Men det var sådan her, jeg startede, og faktisk de første videoer, faktisk kun min første uge i Monko TV. Og jeg er noget, jeg har lige set den her.
i august, der er jeg simpelthen stadig ved at pakke mit hjem ned. Så jeg kan ikke se alle sammen. Nogle af dem, de er så 10-14, rigtig lange nogle af dem, men du kan se. Jeg kunne lære noget af mit video dengang, der var det kun 1 minut og 22 sekunder, 1 minut og 46, 1 minut og 3 sekunder, 2 minutter. Jeg kunne altså lære noget dengang af min video, og faktisk sådan et lille videoklip på 2-3 minutter, faktisk også fint. Det er altså lang tid, over 10 minutter, og lave folk har altså også andet at lave. Og det er også derfor, det tager så lang tid nu. Ja, men jeg vil godt lige se de første igennem. De her er så helt tilbage fra den første uge af Monko TV, så jeg vil godt lige sådan se, det er også meget sjovt, jeg har ikke set dem i lang tid. Men du ser, de her, de er private stadigvæk. Men der er nu enkelte af de her druk, hvor jeg sidder og drikker. Det er selvfølgelig ikke, det er sådan nogle, ved jeg godt, sådan nogle ting, dem der bruger til Shaycane, det er jo sådan nogle videoer, de leder efter, hvor jeg sidder og fuld, og måske ikke, jeg sidder og snakker, og jeg ikke har det så godt, det er klart. Det er sådan nogle, dem der ikke kan lide en, de kigger efter, og klipper ud, så, men der er altså ikke særlig mange af dem, jeg har noget her, hvor jeg drikker, men det gjorde jeg altså dengang, der drak jeg altså sådan en lille smule. Se, John drikker og pakker hjem ned, der er sådan noget lidt af det. Fulde John pusser vinduer for zonen. Ja, der er rigtig mange mærkelige videoer. Og vi kan se. Og se, nu er det video 95 her. Og så er vi lige pludselig lige nede i 68. Det var da mærkeligt. Ja, der er sådan noget råd med, jeg tror, at numrene passer sådan cirka. Det er bare sådan forskelligt, hvornår jeg har uploadet. Ja, jeg har ikke uploadet kronologisk. Senere lige pustet video 68. Og der ligger video 95. Det er simpelthen måske nogle videoer, jeg har glemt at uploade, fordi jeg har været fuld. Ja, du kan se 75, 76, så 78. 77, så ved jeg ikke hvor 77, der kan godt være nogle rod, men det er, ja, så ligger 77 plus hernede, de ligger altså ikke sådan i kronologisk orden, og 82 og 99 video, jeg ved ikke hvornår den her fra video 100, hvornår video 100 er fra. Hej igen, ja. Det er stadig fredag. Men er det klart, jeg bliver også træt af at høre på min egen stemme, jeg har ikke sådan. Ja, den er fra 5. september. Det er faktisk kun 14 dage efter, jeg startede med at optage til Monko TV. Så jeg kan ikke se alle sammen. Det kan jeg ikke gøre. Det kan jeg lige gøre. Jamen, så går jeg simpelthen ind, og så sætter jeg den... ja, så sætter jeg den simpelthen offentlig. Det er simpelthen det, jeg skal gøre på alle sammen, og gennem ændringer. Sådan der. Men video for 2014. Jeg har bare ikke så lyst til at bruge hele min dag søndag til at kigge på alt det sludder, og at det var noget af det, vil jeg altså se. Der er så rigtig meget. Og nogle af dem er altså også lange, altså den her er 25 minutter, og den her, det tager mig, jeg brugte altså 10 timer i går. Men jeg har altså også bladret frem i går, og så har jeg sagt, sat mange af dem ind online. Nej, offentligt har jeg sat sig der på 16 minutter. Der er altså nogle lange, nogle mange af dem, det er altså sådan lidt korte 1-2 minutter. Så, men det tager altså også lang tid, at jeg skal sætte dem online. Kan du se, den her er, har jeg sat, den er helt før min fødselsdag, jeg tror den er 3. november. Ja, den er fra 3. november, den her, stadigvæk år 2000 og 14, så alt det her, det vil altså komme online. Men en tag, jeg har jo ikke set de her mange år, så en tag vil jeg godt lige sætte selv, i hvert fald de første her for 2014. Ja, nu kan du se her. Videonummeret ønsker alle en god jul og nytår 2015. Kan du se, hvornår den her er fra.
Ja, den er fra 17. december. Men alt det, det er jo så også ved at være 4 år siden, de kommer altså offentlig. Ja, jeg tager sådan kamera væk, fordi jeg er simpelthen på nøje over, at jeg filmer noget forkert. Der kan, altså at alle dem chikane, de går ind og misbruger. Men nu har jeg sat den offentlig, den her. Og jeg ser dem sådan lidt, der skal man lige vente 10 sekunder, og så kan man højreklikke igen. Ja, nu er den her offentlig. Og den er faktisk, til december er den jo 4 år gammel, så det gør det alligevel et stykke tid siden. Men den skal jeg ikke lige se nu, for jeg ser dem i rækfølge. Og ja, vi før dagen før jul, men jeg har sat nogle af dem, har jeg sat offentlig. Så, men der er så rigtig mange videoer. Den her har jeg lavet gamle fede Olsen støvsuger lille juleaften. Det er dagen før jul, nummer 176, og det er første juledag. Ja, det kan du se. Den her, jeg har bladret også frem i, og nogle har jeg sat også for 2015 og 16 har jeg også sat lidt. Men jeg tror, at alle kommer online, og så også de lidt pinlige. Det er en medister, og så jeg ved ikke, hvornår den her er fra. Men det er faktisk her. Den her online, det her, hvor jeg får det her. Den der JVC-videokamera, det får jeg i... Det her JVC-videokamera, jeg snakker om. Hello. Det får jeg 30. december. Og det har jeg altså optaget på engelsk. Rigtig dårligt, de er ikke særlig gode videoer. Men det er så det første, det er det eneste videokamera, jeg har før det her. Better video than this camera use now. Ja, det er simpelthen det, der jeg vil sige. Jeg har det. Jeg mener ikke, jeg har smidt det ud. Jeg mener ikke, jeg har smidt det ud. Jeg har ikke smidt det der JVC-kamera ud. Jeg kan bare ikke finde det, men jeg har sikkert måske pakket ned i alle de der kasser, der står herude. Og jeg tror, jeg har gemt det. Ellers er det simpelthen blevet væk. Det er også lige meget. Men det gik også i stykker. Det var derfor, ja, det kunne ikke tænde til sidst. Så det er også derfor, jeg købte det her. Og det var ikke særlig godt videokamera. Men det optager jeg så fra her omkring 1. januar. Begynder jeg at optage med det kamera her. Og det er faktisk min det er min første optag. De er så også online lige her. Det er sådan noget, jeg brugte i går 10 timer på det. Ja, hej. Det er så, første gang jeg optager 31. december. Jeg er ude med min nye kamera. Og det er altså ikke særlig godt, men det var altså bedre end det der andet, der ligger heroppe. Så der har været lidt rundt her. Så som sagt... Og zoomer lidt ind på, men dem, de er online. Altså når der ikke er det her låsemærke på her, så er det fordi de er online, og jeg har lagt de her online. Og men der er altså stadig mange videoer her. Ja, så er vi her, video 200 er ved, så er vi i 2015, vi er ved nytår. Og sådan nogle ting. Og så er der noget terror i Paris i starten af nytår, den er også, det er en pinlig, hvor jeg sidder faktisk og drikker gin og tonic. Imens ser det der terror i Paris. Så jeg ved ikke, hvad dato det var. Det var i, jeg tror, det er ham der med... 9. januar. Jeg sidder og drikker gin og tonic, mens der tager der. Det gør jeg nemlig. Ja, men...
lang forklaring. Men det første halve år på Mongo TV, det er jo simpelthen med det her kamera her, som ikke er særlig godt. Og så får jeg jo det der JVC videokamera, som muligvis jeg nok ligger måske hernede et eller andet sted, det ved jeg ikke. Det er jo så nok derfor, jeg ikke kan finde det, fordi jeg enten har smidt det ud, eller jeg har pakket det ned et eller andet sted. Det virker som sagt ikke, så det er ikke et, jeg har oppe. Men de videoer kommer og bliver offentlige fra 2014 og 2015. Og i februar, februar 2016 er der, hvor jeg starter med. Jeg blev slettet for RKI i slutningen af januar 2016. Og så begynder jeg i februar begynder jeg at optage de der kviklån. Det er jo fordi, jeg rigtig gerne vil flytte herfra. Men på grund af, som jeg levede dengang, jeg drak også, og jeg brugte cigaretter, så der er også rod. Men selvom jeg ikke havde de der afdrag kviklån, jamen, så havde jeg faktisk heller ikke så mange penge dengang. Fordi jeg skulle bruge penge til cigaretter, kaffe, og jeg drak også mange penge op i gang imellem. Jeg gik ikke rigtig i byen. Det har været på lokal værtshus her, hvor jeg sidder og brugte 1000 kroner eller 2000. Og det er jo rigtig mange penge. Og det gider jeg. Jeg har siddet og drukket dobbelt gin og tonic, dobbelt rom og cola og spiritus og sådan noget. Så det er jo 70 kroner hver gang, og sådan noget åndssvagt. Og få gange, jeg har givet en opgang til flere hundrede kroner par gange også. Men det er ikke så meget der. Så sådan noget, det gider jeg ikke mere. Det er for dyrt. Og så skal det være på en natklub. Ja, så skal det altså ikke være på sådan et eller andet tilrådet værtshus, sidde og bruge 1000 kroner. Så på et værtshus, så kan man sidde og drikke billig øl og nogle enkelte shots for et par 100 kroner. Man skal ikke sidde og bruge 1000 kroner på et værtshus eller 2000. Det er jo helt godnat. Ja, den er lang nok, den video her. Nu vil jeg uploade den her også. Og god søndag. Men altså, videoerne fra og 2014 og 2015 kommer online. Ja, så indtil januar 2016, så det vil jeg lige tænke over, så er det stadigvæk 3 år tilbage i tiden. Så men det vil jeg lige gøre, men det er så vil tage noget tid. Jeg overgår simpelthen ikke. Jeg bliver også træt af at høre på min egen stemme. Så mange, jeg er jo rigtig træt af at høre på min egen stemme også. Jeg har ikke en særlig god stemme. Ja, kort.